Hallo alle sammen, og velkommen til en video. I dag sidder vi på Mappy, og det er faktisk advent. Og TKP ser glad ud. Ja. Det er advent i dag, men vi tager selve julekalenderen først, og så kommer en episode om 2 timer ud, som er advent. Så ja, den kan I så hoppe ind og se der. Og der er også kommet en episode ud for 2 timer siden, som en episode, hvor Pinkwood Freacher. En episode, jeg har haft til at ligge i rigtig lang tid, som jeg gerne vil have haft ud. Så den kommer ud i dag. Lige til at starte med, vil jeg gerne sige glæde jul til alle sammen. Og jeg håber, I har en god ferie jul til min mærkning. Og så glæde jul til dig, TKP. Hvad? Glæde jul, siger jeg bare. Ja, tak. Der var en, der lige blev bandet før det. Jeg tror, det er højst, jeg ser, at jeg blev bandet. Ja. Okay, det er også. Han besøger sådan noget der. Nå, men jeg er i hvert fald lige fysing enkelt. To gør. Det er nok en af de gode ting, i hvert fald. Ej, jeg fik ikke den lort. De der partikler, de så... Vi må gøre sådan så, når man har fået dem, eller når de der partikler ikke engang. Ja. Og fjerne. Jules, 5. Nemt. Halleluja. Nå. Men, de er lige åbnet for sådan 2 minutter siden, julekalenderen i hvert fald. Ja. Så, ja. Og hvorfor fanden er der sådan her, tænker vi? Jamen, det er noget... Der er trains, der er for at op. Ja, det er ganske godt noget. Når TKP lige fikser tingene, så skal han lige slå med sin lille økse. Nå, skal vi ikke bare lige gå hen og tage julekalenderen? Okay, den kan jeg ikke gøre fedt. Nå, det fikser vi bagefter. Jeg vil lige have recordet. Jeg tænker bare lige, at vi tager nummer 17. Ja. Læser du højt? Ja, julekalenderen. Du skal finde materialer til at lave risengrød. Rundt omkring på mappet er der kan materialer til at lave risengrød. Du skal finde følgende ting. Kanel, sukker, vand og ris. Når du har fundet de følgende ting, skal du aflevere den til bagekunden, hvor du vil modtage din præmie. Held og lykke. Nummer 17. Nej. Okay, det var ris, sukker, kanel, vand. Kanel, sukker, vand og ris. Ja. Jeg tænker lidt... Det giver mening, hvis vandet er herovre. Jeg tænker måske sukker, må det ikke være her omkring. Ja, er der andet sukkering? Hvorfor? Der er noget her, der er en chest her. En chest her? Den der, nemt. Okay, det var sukker i hvert fald. Og så vand. Der er i hvert fald ikke nogen kisse herinde i vandet, der er der ikke, hva'? Der er hernede, åbenbart. Kom herinde. Okay, hvor er du? Svend med mig. Kom herinde, svend med dig. Okay. Nå, så skal vi bare... nå. Nå, det her, det er bare virkelig noget, der er udviklet i et etan, det her. Især når der går så mange mennesker. Det er også, nej, der var den på vej. Ja, prøv lige at gå hernede, så. Ja, og hvis I gælder... Altså, ja. I må gerne komme og smide subscribe til både mig og TKP Face. TKP har Twitch-kanal og YouTube-kanal. Og nu er det det der for TKP, at folk går efter os, fordi vi har lavet det. Ja. Det kan du godt sådan lidt beregne ud, ikke? Både vi går i vanish. Hvis de bliver ved, så... jeg fandt vandet. Okay, hvor er det? Jeg er lige foran dig. Nå, jamen det er derovre. Hvor? Er det her? Lige ned ad gangen. Okay. Der fik vi vand. Nå, du skal bare finde vejen op. Ja, det er så et stort problem, ikke? Det er nemt. Nej, ja. Okay, den her vej, den lavede faktisk i dag. Da man ikke kunne komme op. Prøv at den her vej. Ja, hvis folk bliver ved med at følge efter os, så gør vi altså lige vanish, fordi det gider vi altså ikke lige. Det er... Altså, det er lige irriterende, vi altså... For eksempel i dag 7, der tror jeg, der var 5-6 stykker, der gik efter mig hele tiden. Ja, jeg tror I... Nu siger jeg ikke, hvad det er, men advent, der skal nok lige gå vanish. Ja. Det gør vi. Okay. Herinde. Hvad kan være her? Der tænker jeg nok, der kan være noget... Kan der ikke være noget her? Det er jo en kiste. Jeg kender den. Ja. Der er et hul herovre, tror jeg. Jeg har været hjemme til at bygge det, så vi ved godt, der, hvor mange ting er. Så det her vil sige... Jeg kan bare ikke huske det. Okay, der var risene i hvert fald. Altså, det kan jeg huske. Jeg opdaterede lige lidt hernede i går, som så, men også lige skulle lave lidt. Jeg fik lige lavet lidt opdatering, fordi der var en anden, der havde gjort, så man kunne nå det oppefra. Okay, og så er der en... Skal vi prøve at gå ned i krotten her? Ja. Geronimo! Okay. Ja, okay, det var nemt. Er der noget hernede? Hvis folk gad. Okay. Jeg tror ikke, det er den rigtige vej for hverdag. Jeg tror, der er en kiste. TP, kan du lige se ham væk? Nej. Okay. Jeg tror, man kan ramme den. Hey, jeg fik kanelen. Kan.
Nej, nej, der er Henny. Oj. Ja, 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 ja. Nej. Klik for Henny, han er farlig. Ja, han er en af de gode sorcerer i hvert fald. Han er meget aktiv. Ja, på det baghånd, du skal op til. Ja, han skal op. Er det ikke bare på crew op, egentlig? Jo. Og så har du været tingene. Nem. Yes, hoho, tillykke, du var klaret lågen. Ja. Så fik vi klaret den låge, så fik vi 2 points. Så jeg vil sige mange gange tak for at I ser med den her video. Husk at smide like, subscribe til kanalen. Gå ned og subscribe til TGP på hans, både hans YouTube kanal, og så følg hans Twitch, hvis I vil se mere til ham. Og så vil jeg sige glædelig jul, og så ses vi i næste episode. Hej hej.